Velkommen til vores nye hjemmeside, og ja, velkommen til min debut som YouTuber. Så send lige et like, og forvent ikke for meget. Jeg har udsendt en mail til jer alle sammen, forhåbentlig, med en velkomst, hvor man nede i bunden kan vælge, at man gerne vil oprette et nyt kodeord. Når man trykker på den, kan det godt være, at vores privatpolitik popper op som en meddelelse. Jeg er lidt i tvivl, så derfor viser jeg senere, hvor man finder det hen. Men tryk på den blå knap og læs vores privatpolitik igennem. Det er jo bare det sædvanlige med, at vi har nogle oplysninger om jer, og vi har passer selvfølgelig godt på dem. Og vi deler ikke oplysninger med andre, udover kommunen og DG og sådan noget, som bruges rent statistisk. Men det foregår uden navn, så det er anonyme statistikker, de får. Så ja, men vi skal jo have en aftale med jer om det. Sådan er lovgivningen jo i dag. Men luk vinduet, når I har accepteret det. Så kommer I hertil, og der er det, I skal bruge jeres brugernavn. Det skal I lige notere ned, samtidig med at I noterer koden. Så kommer I ind på forsiden af vores nye hjemmeside. Og der er selvfølgelig nogen, der foreslår at gemme kodeordet. Det kan også gøres på en tablet og en telefon. Måske en telefon bliver det måske lidt småt, men ja. Det jeg gerne vil have, I starter med at gøre, det er at gå op og redigere dine data. Det er vigtigt, at vi har til statistik jeres fødselsdag. Det er sådan, at kommunen og DGI, de beder om at få noget statistik på årstal, eller hvor gammel vi er. Og ja, det skal vi indsende hver år til dem. Så derfor er det vigtigt, at I lige retter jeres fødselsdag til. Jeg kommer lige til at skrive noget forkert. Det her, det kommer ud på YouTube, så det har jeg ikke lige tænkt mig at skrive det rigtigt. Vi mangler lige at få skrevet noget mere. Det er sådan, at den vil have alle sammen med. Man kunne eventuelt også lige sætte et alternativt telefonnummer til en kontaktperson. Og så gemmer man den. Så trykker man på sit navn igen. Og så går man ned i den, der hedder privatindstillinger. Det hernede er vores privatpolitik samtykke ligger. Og der kan man så trykke på læs igen, men nu har man accepteret det, hvis vinduet poppet op ude for uden. Men ellers så skal man acceptere det herinde. Herovre i højre side kan man så vælge at sætte flueben ved nogle ting, som andre i klubben ikke må se. Det skal siges, at det er kun dem der er logget ind på siden, der kan se de oplysninger. Så jeg har ikke noget. Jeg behøver sikkert skjule noget. I må gerne se mit billede. Det er for Henrik, der har taget den. Ja. Men her kan man i hvert fald tage væk, hvad man ikke ønsker. Og ellers så er det jo, klik lidt rundt på hjemmesiden. Der står noget med at betale. Det kan man så ikke, når man er medlem i forvejen. Der skal man gå op og finde sin regning. Op i menuen, hvor ens navn står. Der er, hvis der vil være en regning, så vil den ligge der.
Men det er jo kun på kontingent, vi udsender regninger, ja, eller aktiviteter kan der være. Men så tror jeg, vi sætter dem til, at de skal betales med det samme, man tilmelder sig. Så kan man så endelig tilmelde sig MobilePay for kontingent kun. Hvis man tilmelder sig en ordning herinde, så kan vi hæve kontingenten hver år, uden at I behøver at gøre noget som helst. Og du kan faktisk gøre det nu. Tilmelde dig. Så vil din kontingent bare blive betalt en gang i 1. januar. Den henviser bare videre til MobilePay, og så accepterer man, at klubben at du vil have en aftale med klubben. Men det vi forventer os mest af, det er sådan set vores kalender. Her opretter vi alle ture til, at vi vil på. Der er nogle ting, der så vil være skjult i kalenderen, og det kan vi selv vælge. Vi vælger, at alle onsdag og lørdagsture, de skal være åbne. Og lige nu har jeg også valgt, at den der DGI-møde på torsdag skal være åben, så alle kan se det. Også selvom man ikke er logget ind. Det skal være sådan, at hvis der er nogen udefra, der gerne vil ned og se eller møde os, så skal de have chancen. Men der er en app, GoMember-app også. Den ligger der et link til i mailen, som jeg har fået. Når man åbner den første gang, så skal man lede efter sin klub, og der starter man så bare med at skrive MTB 6000. Og når man så kommer derind, så kan man så se kommende begivenheder. Og der vil man så kunne trykke på en af begivenhederne og tilmelde sig herind. Og hvis man er tilmeldt en begivenhed, så kan man skrive kommentar inde på begivenheden, og det vil så blive sendt ud til alle, der er med i den begivenhed. Det er ikke sådan, at hele klubben får kommentarerne. Det er kun dem, der er i begivenheden. Og så de mails og ellers vi sender ud, det vil selvfølgelig også være herinde i appen. Så man kan faktisk vælge at ikke at vil modtage mails omkring forskellige ting. Det viser jeg lige lidt senere. Men her der kan man så skrive en kommentar til en begivenhed. Og der er det så, at det kun er dem, der er tilmeldt begivenheden, der får kommentarerne. Det er ikke sådan, at vi spammer hele klubben med mærkelige kommentarer omkring alting. Så nu herinde, der kan man så afmelde igen og tilmelde, som jeg lige sagde. Der er 3 tilmeldte, og man kan også se, hvem det er, der er herinde. Ja. Og som sagt, så kan man så skrive kommentar under hver begivenhed. På den måde vil man jo så også kunne planlægge sammenkørsler og så videre til udeture. Det vil man jo også kunne skrive om herinde. Måden man så fjerner diverse mails og så videre, det var også op under ens navn, man trykker. Og så indstillinger for notifikationer, så kan man fjerne diverse flueben, man ikke har lyst til at modtage mails om. Det er bare lige, så man ikke bliver spammet på mailboksen. Det har jeg ikke selv personligt lyst til. Men så fjern fluebenene herindefra. De kommer på appen, hvis man har den installeret. Så er der ingen grund til, at man bliver spammet. Fordi hvis man har mail på, så får man også at vide, hvis man aflyser og så videre. Og det får man også på appen på telefonen. Så den popper også op på telefonen. Så jeg har fjernet de fleste på min med mails. Men det er jo sådan set det meste omkring
klubbens nye hjemmeside. Men tag endelig fat i os, hvis der er nogle ting, I har spørgsmål til. Det er langt fra alting, vi har været igennem i bestyrelsen, så bare tage fat i os, så må vi undersøge det. Så. Men jeg håber, vi får gang i vores nye hjemmeside. Jeg forventer også snart, at jeg kommer ned til jer igen.